Morten, sort og rødt. Du har arbejdet meget med rødt. Ja. Det gør du stadigvæk. Men der kommer meget sort på den her udstilling. Der kommer meget sort, det er fordi, at jeg har arbejdet med farveblyant i rigtig mange år. Og her på udstillingen, der viser jeg nogle værker, som er lavet med sort tusch. Det har et andet væsen at arbejde med end farveblyanten. Man kan arbejde væsentligt hurtigere og meget mere sådan impulsivt og fart på en anden måde. Så det er et rigtig fint materiale. Det ligger så et andet sted mellem og minder om maleri og blyantstegninger. Man har sådan sit helt eget udtryk. Men det passer mig enormt godt at kunne have det her ekstra gear, der hedder tusch. Det virker som om, du har skruet kraftigt op for kontrasten, fordi når du arbejder rent rødt, så har den her meget røde, lidt flade fornemmelse i nogle af billederne, ikke også? Det er rigtigt. Og den sorte tusch er meget kraftig. Den er mere kontant end en rød, sådan sart farveblyant. Det er ikke her, der er fuld hammer på. Absolut. Ja. Altså det der med din motivverden generelt, det er ikke også, altså jeg kan jo kun sige, at lige når jeg kigger på noget af det, så tænker jeg ondskabens øjne, og jeg tænker noget kryb, og jeg har sådan lidt zombie, ikke? Jo. Ikke altså, er det noget du kan lide? Jamen det er det. Det er jo sådan noget, en slags, hvad man kalde det, en slags scenografi for en vampyrfilm, kunne det måske være, ikke? Altså, det er den sådan underliggende sådan fornemmelse af uhygge eller ubehag, der ligger i det. Der er ikke nogen steder, hvor jeg synes, det sådan bliver, altså der er ikke nogen steder, hvor jeg har malet, her står vampyrerne, eller her kommer zombierne. Det er mere det der sådan, den underliggende stemning, som jeg kan have, hvis jeg for eksempel går en tur i et villakvarter, ikke? Og så ser man de her huse ligge oppe på toppen af bakken, og man har alle de her referencer, eller jeg har i hvert fald ikke, som de fleste, der har set indtaget de samme film og tegneserier osv., som jeg har. Ikke? Så har man det der, det kunne godt være sådan huset, hvor psykopaten bor, eller sådan noget. Ikke? Det er sådan den stemning, at man sådan, tager fat i noget, der er noget, jeg har oplevet ude i virkeligheden, og så giver det sådan lidt ekstra på den der sådan stemningsagtige måde. Ikke? Altså, jeg antyder, at det kunne være her, hvor det blev begået, eller hvad det kan være. Fordi det, som jeg ser det, så er det jo danske parcelhuse og danske villaer, du sådan ligger og roterer på, ikke? Og der er lidt græntræer, lidt mørke og lidt dysterhed, ikke? Altså, så det kunne ske hos naboen, eller hos dig selv, hvis du ikke passer på det. Jo, men altså de fleste familier, de har jo sådan et eller andet helt Bergmans drama, ikke? Alle familier, der er altid et eller andet, som der ikke kommer ud. Hemmeligheder, ikke? Og det er den samme stemning, som jeg synes, at de her værker, de sådan tager mig ind i, ikke? Det er ligesom om, at du får en voldsomhed i og med, at du bruger den her tuschpensel, ikke også, og den bliver smurt op. Og jeg går også ud fra, at du kan arbejde hurtigere nu, end du gjorde før med dine farveblyanter, som du nævnte. Ja, jo. Ja, det kan jeg også. Ja. Jeg arbejder stadigvæk lige så meget med blyant, så det er bare sådan for at have et fokus på den her udstilling. Det er nogle ting, jeg ikke har vist før, som jeg har haft lyst til at vise, men det har vist sig at være den rigtige sammenhæng for mig, ikke? Og vise det frem i. Ja. Papir. Du arbejder på papir. Gør du altid det? Jeg har også arbejdet en del med maleri, altså hvor det er sådan helt klassisk med olie på lærred, eller guld på lærred for den sags skyld. Men papiret, det er jo sådan, det er jo der, hvor det sådan ligger i forlængelse af blyantstegningerne. Der er nogle af materialerne, som er det samme, men så kan man lave nogle ændringer. Men papir, det har jo sådan en anden skrøbelighed. Ikke sådan olie på lærred, det kan man gøre ret meget med, ikke? Men papir, det har den der sådan dødelighed måske. Sætte en tændstik til, så det væk. Ja. Hvad var det for noget, du egentlig lavede i sin tid, da du lavede noget på Amalienborg? Det var et stort oliemaleri. Det var det, ikke også? Ja. Hvad var motivet til det? Motivet, det var sådan et, da man sådan stod på et skib, som var det malet, ikke? Som seeren befandt sig på et skib, og havde så sådan et blik ud i verdensrummet, hvor der var sådan en kosmisk slange og
stjernetegn og billeder og forskellige objekter fra forskellige tidsalder, som flår igennem rummet. Sådan at den menneskelige psykologi er grundlæggende den samme, som den formentlig har været altså for 10.000 år siden. Det er de samme ting, der driver os. Som er dybest set, som altid. Ja. Som du selv sagde, mange af dine ting, det ligner kulisser eller scenografi fra en film eller fra en bog, som kunne skrives, eller en film, der kunne laves. Ja. Du laver ikke film. Jeg har ikke gjort det i mange år. Du har gjort det i mange år. Du har gjort det. Nej, det er ikke noget, der har relevans for det her. Nej. Okay. Tak. Ivan, arkitektur, fodboldbaner, postkontor, og så gør du noget ved arkitekturen. Hvad er det, du gør i den arkitektur? Jamen, jeg har brugt arkitekturen meget i mine billeder til at inddrage beskueren og give dem noget genkendeligt, som de kan forholde sig til. Samtidig med, at det er et rigtig godt middel til at skabe en fornemmelse af rum. Man ved, når man ser en bygning, omtrent dimensioner, hvor stor er sådan en ting. Du får en masse forærende på den måde. Og hele pointen er så ligesom, at i processen så at have noget at trodse, så man har en genkendelighed, som jeg så kan bryde med, netop for at understrege, at det er et maleri, man kigger på, og ikke en bygning. Det er rent faktisk et lærred, hvor der er påsmurt maling. Det er ikke en bygning. Det er ikke beton, det er ikke bygning i sig selv. Så selvom du vælger nogle, hvad skal vi sige, lidt sådan markante, måske mange vil kalde en smule kedelig arkitektur, ikke også? Altså, hvad er der spændende ved den her firkantede ting, som er ingeniørkunst, ikke også? Så gør du noget rent malerisk ved det også, så nogle gange så kommer naturen jo væltende ind over dine billeder. Har du, hvordan fornemmer du forstaden i Danmark i forhold til dine billeder? Er det forstadsbilleder, det her? Ja, men det handler sådan set ikke om en fortælling om forsteder, men jeg tror også, at jeg vælger måske nogle lidt triviel arkitektur ud fra det, at hvis det var en spektakulær arkitektur, så ville det være noget i sig selv. Som for eksempel at vælge SAS Hotel i København. Det er et værk, det er faktisk et kunstværk i sig selv, inden for arkitekturen, som jeg ikke synes, jeg vil bygge videre på. Det virker som om, jeg kender de steder, du viser, ligesom om jeg har set dem på et eller andet tidspunkt. De kan jo ligge alle steder i Danmark, ikke også? Altså. Jamen, det er måske også det, at det på en eller anden måde bliver mere anonymt. Der ligger ikke en specifik fortælling de her steder, og der kan ligge den er meget bred i sin fortolkning. Du har valgt ikke at parkere biler foran bygningen. Der er ikke mennesker på dit stadion. Der er en tomhed i dine billeder også. Der kan godt være biler under tiden. Det kan der godt være, ja. Men jeg tror, for en del år siden, kunne jeg have fundet på at klippe en bil ind fra et andet billede. Men nu forholder jeg mig mere som udgangspunkt til et enkelt figurativt udgangspunkt, uden at ligesom lave en collage. Personer prøver jeg generelt at undgå, fordi en person altid ligesom vil gå hen og blive det centrale i et motiv. Og det hele vil næsten uundgåeligt komme til at handle om den skikkelse, som så vil være i billedet. Til gengæld så har du meget natur i nogle af dine værker. Altså, ja, det er jo især nogle af de nyere værker inden for de sidste halvandet år, hvor jeg ligesom har erstattet arkitekturen med naturen. Altså måske for at give mig selv en udfordring. Altså, på en eller anden måde, så virker det sådan nyromantisk, ikke også? Altså, romantik er en fantastisk følelse, ikke også? Det virker som, det er mere en hyldest til naturen, du virkelig laver, ikke? Er det rigtigt? Nej. Altså, jeg tager ikke fejl, jeg har ikke noget mod naturen. Nej. Men jeg tror stadig ikke, det er rigtigt, det handler om. Naturen er så uforudsigelig i sine former. Så du kan også, altså, du har et udgangspunkt, men samtidig er det meget svært for folk at se, om du har malet noget forkert. Ja. Det er jo rigtigt, når man kigger på dine naturbilleder, så tænker man, der sker noget på den anden side, men hvad er det, der sker der? Du ved ikke, om grenen slår det knæk, som du har lavet. Nej. Og det er måske nemmere at abstrahere
at lave et abstrakt billede baseret på et figurativt udgangspunkt, når du vælger naturen, netop fordi motivet er mere diffust generelt. Så der er meget at se på for den, der står og kigger på de værker, at man ligesom skal til at grave sig ind, og så må man danne sig det inde i hovedet der, som kommer på den anden side måske. Det tror jeg lige skal høre. At man ligesom, når man står for dine billeder selv, skal prøve på at danne resten af det, fordi du skjuler noget bagved det, og så skal du have det inde bagfra. Det skal du have frem i dig også måske. Ja, men det handler jo altid om, den hed udstillingen jo over den hedder ikke under overfladen. Den hedder over underfladen. Kontrol over underfladen, ja. Men billedet handler jo meget om, hvad der foregår nede under det lag, der dækker det hele. Og små skel og skift i farver og grænser mellem forskellige flader, som typisk er tydelige i små mellemrum, hvor man kan kigge ind. Altså jeg arbejder generelt meget formelt, så det handler, maleri handler virkelig meget om møde mellem forskellige flader og måder at påføre malingen. Og jeg bruger så i et vist omfang motiverne som en undskyldning, som jeg behøver. Jeg har svært ved at lave et decideret formelt maleri, hvor jeg har en flade på den ene side, der gør en ting, og en anden flade på den anden. Så for mig bliver det for kedeligt. Så jeg er ligesom nødt til at have et alibi for at gøre det. For at gøre det, du gør, ja. Og så er du i gang. I øjeblikket, som du siger, de sidste billeder, det er naturen, du arbejder med der. Ja. Med naturtemaer, ikke også? Der hænger så et par stykker af dem her. Og så nogle af de andre. Så har jeg i gang med flere. Ja, okay. Og jeg fortsætter det. Ja. Hvor stort arbejder du nogle gange? Er du større end de billeder, der hænger her? Ja, altså jeg har ikke arbejdet så stort generelt de sidste halvandet år, men altså jeg er på vej op i, altså i dimensioner på mærker og sådan noget. Altså på de her deciderede lærred spændt på blænderammet er jeg på vej op i at lave nogle, der er lidt større end det her, det vil sige 60 gange 2 meter. Men jeg har så også lavet betydeligt større installationer, hvor jeg så også arbejder med maleriet mere rummeligt. Ja. Ja, det er ligesom om du har malerielementer i dine installationer også, ikke også? Altså, ja, det er. Bygger dem op på den måde. De installationer, jeg har lavet, har typisk taget udgangspunkt i maleriet, men netop at arbejde videre med den rummelige illusion, som jeg laver i maleriet, men vil jeg rent faktisk tilføje en reel rummelig dimension oven i den rummelige illusion, hvis det giver mening. Du har en hjemmeside, man kan se dine installationer på. Ja, www.andersen.dk. Okay. Tak skal du have. Dine billeder bevæger sig fra noget meget til et grad figurativt, huse, mennesker, træer, fugle, i retning af noget, der ikke er non-figurativt, men måske bliver mere konkret. Altså jeg er gået fra at være meget optaget af det narrative element i mine malerier, og formelt set har jeg været meget optaget af penselstrøget, til at jeg nu er blevet meget mere optaget af fladen, og det bliver mere konkret på den måde. Men jeg er også optaget af at lave, altså landskabet går stadigvæk igen i mine malerier, og jeg ønsker at lave en slags fornyelse af landskabsmotivet, eller den genre, så den bliver samtidig et samtidigt landskabsmaleri. Det jeg så er optaget af i naturen, som bliver mere og mere, hvor jeg tidligere har været meget optaget af det grønne, så er jeg nu i stigende grad optaget af den, hvad skal man sige, det koloristiske, hvor der ikke er noget grønt, altså de andre farver, der er i et landskab, kan være i et landskab. Altså i ligesom at forstærke de koloristiske elementer. Så det bliver meget i denne her proces, kommer det koloristiske til at tage mere og mere over og optage mig mere og mere. Og der tror jeg oplever lidt, at hvis man har et fokus på et område, så kan det være konstruktivt at forenkle
på nogle andre områder. Så der er det sådan et godt... det giver mig nogle muligheder for at arbejde mere komplekst med farverne, hvis jeg har en forenkling i formerne. Og det er måske der, det der pixelerede kommer ind. Ikke? At det er den der forenkling, som så måske også på et eller andet mere eller mindre bevidst plan også handler om den pixelering, der generelt er i vores billedverden, vores skærmverden. Ikke? Du snakker selv om din palet, dine farver. Altså det er jo på en eller anden måde sådan, stadigvæk den her lidt jordfarve, du bevæger dig i, når du arbejder. Det er naturens farver. Jamen det er det der ønske om at forny den genre, fordi jeg er meget optaget af landskab og naturen. Det er en evig kilde til inspiration. Men jeg kan jo ikke male et guldaldermaleri nu. Det giver jo ingen mening. Så jeg bliver nødt til ligesom at lave nogle nye koblinger for at gøre det aktuelt for mig selv og måske også for andre. Ikke? Så det er ligesom at trække landskabet maleriet op til at blive et samtidsmaleri. Men jeg synes også, at din proces er tydelig, når man kigger på de billeder, der er her i dag, at så hænger de på en måde, så man kan se, hvor er du på vej hen. Og det bliver så spændende selvfølgelig at se, hvor pixeleret og hvor langt fra motivet du kommer i det landskabsmaleri. Altså jeg tror ikke, jeg kommer til at sådan fuldstændig opgive det narrative element, men jeg kan forestille mig altså det er også den der, hvordan arbejder man med sammenstilling af billedelementer, ikke? Og der kunne jeg godt forestille mig, at det ville gå i en retning, hvor der er nogle billeder, der ligesom får den der større og større abstraktion, og så andre, der kunne ligesom danne fortællingen ved at sammenstilles, ikke? Jo. Ja. Så de næste billeder, du laver, eller dem, du vil lave i øjeblikket, de er i familie med de sidste, du har lavet her. Ja, og det jeg også ønsker, det er også at lave nogle rummelige værker. Altså ligesom at det der landskab, altså det er jo sådan, det er min fremadrettede plan også at kombinere fladen med